Og se, om vores damer er kommet. Og hvis det ikke er det, så bliver Mathias lidt sur. Ja, kom. Med? Ja, du vil jo ikke selv, sagde du. Ja. Så. Her. Bror, Mathias. Så to på venstre. Med. Jeg skal lige være se med det her. Ja, kig den der. Nej. Ikke nu. Lige nu. Snart til sæsonen. Nå, det er nok fordi vi lige skal gøre så pæne og sådan noget. Ikke op og måske have nogle drikkevarer med og sådan noget. Og lidt af det frække måske, det ved man ikke. Lækkert her. Lækkert. Jo. Og vi har gjort klar til den. Ja, på stik her. Popcorn, chips. Vi mangler og paller. Vi skal ikke tage kontakt flere, fordi vi giver ikke at blive snydt igen.